Først er vi til Afrika, hvor alle de er sorte, og ingen tøjer på. En hængekøj dogner hele dagen og spiser kun banan. Og aben er deres bedste. Alle er de samme, ja, de ligner jo hinanden. Det er så sjovt i Afrika. Ja, ja, ja. Flyvemaskinen stopper ved af. Når vi er her på din vej, så bliver ikke ret. Og han er næsten ligesom dig. Han er godt at give hjælp. Men du skyldes vi den flade skjul. Det hed han. Der viste os til Kinaland. Øjnene er skæve, og en tøjhop i bilen. Har et meget mærkeligt sprog. Ingen kan forstå det, det er det rene ulapyt. Kineserne, de elsker fis, ralala. Især når de har fået stort gulvris. Når det kinøjser på din vej, så bliv ikke ræd. For han er næsten ligesom dig. Altså, det er da godt nok lidt specielt. Fordi hans øjenbryn, de har et vinkel som et sted. Gør den meget mærkeligt ud. Kan ikke hjertes med en klud. Han op, den er så lille og så fin. Så det han sagt med dig, så skal han da bruge en trampolin. Så er der freestyle! Nå, så skal danse imens. Og så er det Grønland. Så er det Grønland. Wow. Så kommer der isbjørn af Grønland. Wow. Grønland er det sidste så. Her bor de i huler, de kaldes Eskimoer. De har ingen eller vand. Heller ingen penge. Kun til vin og snaps. Yeah! Smæk til morgenmad. Og til middag og aftensmad. Et mor på din vej. Så bliver ikke ræd. For det er næsten ligesom dig og mig. Der er nok noget, der er løgn. Men det er ikke så sært. Med bør øller på et døgn. I verden den er fuld af spændende folk. Men når du møder dem, så skal du huske at bruge en tolk. Selvom de er flinke, løber de. Og de tæller tit. Men det er også meget lange sorte naller.